du skal bare score i Randers hver gang, eller hvad? Ja, det er sgu efterhånden min yndlingsmodstander. Så ja, lad os spille nogle flere kampe i Randers. Hvordan ser du kampen i dag? Vi starter rigtig flot i første halvleg, og så starter I jo også rigtig godt i anden halvleg. Det er vel det, der afgør kampen? Ja, altså jeg synes, vi spiller en masse gode minutter derude i dag. Og så har vi også et dyk sidst i kampen, hvor mange er så trætte. Og sådan er det. Men jeg ser kampen som, at vi kommer tidligt foran og spiller godt. Så bliver vi lidt chokeret af deres 1-1-mål. Kommer ind og snakker om det i pausen, og så som er meget... hvad kan man sige, ved at blive en tendens nu i den her sæson, at vi kommer ud med 110 i timen til anden halvleg, og for punkteret kampen. Så det er vi blevet gode til efterhånden, og det er fedt. Og når man sådan kommer på 1-1, og måske lige er lidt tung i benene, hvad betyder det så, at der står 2500 nede bag det ene mål for Aarhus? Ja, men det betyder alt. Og så står der også en bundsolid keeper foran dem. Så der føler man sig tryg. Jeg tror, at de kom alene igennem til Jæv to gange, og begge gange var jeg sådan ret overbevist om, at det skal han sgu nok klare. Så det er en fed følelse. Og hvilke perspektiver bringer den her sejr med sig på søndag? Udsolgt hjemme mod Brøndby på Sears Park. Det er et godt perspektiv at tage med hjem. Ja, hun bare 3 point. Og en masse mål. Jeg er ret sikker på, at det bliver en vild kamp. Vi har spillet os selv i en pissegod situation nu, og det skal vi udnytte. Så nu er det hjem at få benene op. Noget is på dem, der har lidt ondt, og så gør os klar til søndag. Tag de gode. Hjemmebane igen.